Når du tager en uddannelse til hypnotisør og hypnoterapeut, så gør du det selvfølgelig, fordi du har lyst til at arbejde med andre mennesker. Du vil lære nogle redskaber, som utrolig hurtigt skaber forandring i forhold til psykoterapi, samtaleterapi og andre terapiformer, som bearbejder det bevidste sind, får noget ned til det underbevidste sind, og dervej igennem få en forandring i personens mentale eller følelsesmæssige eller adfærdsmæssige område. Jamen, der vil du med hypnoterapi faktisk kunne reducere den tid, der skal bruges med en faktor 10. Det forudsætter selvfølgelig, at du kan bringe personen ind i hypnose. Og jeg har mange timers erfaring i at hypnotisere andre mennesker, hypnotiseret over tusindvis af mennesker, og har bred klinisk erfaring, og en stor vifte af mennesker har været forbi mig med forskellige typer af livsstilssygdomme og lidelser inden for det psykologiske område. Så du vil lære på uddannelsen at bringe en person ind i trance. Du vil lære at teste for trancedybden, så du ved, at de er der, hvor de skal være, når det er, du begynder at bruge de terapeutiske redskaber, som er utrolig effektfulde, så fremt hypnosen og trancen den er på den rigtige dybde. Jeg beder om at kigge hen på min hånd. Tag en dyb vejrtrækning. Og så direkte tilbage 10 gange dybere, 10 gange længere ned. Behageligt afslappet, velvære afslappet. Om jeg vil løfte din hånd, slip mig et øjeblik og slipper den. Kan du doble den afslappede, du har givet endnu dybere, endnu længere ned. Helt ned, lige præcis. Giv dig selv lov til at synge endnu dybere, endnu længere ned, mens du lytter til lyden af min stemme. Og lidt så vil jeg tælle fra 3 til 1. Og når jeg når 1, så vil jeg selv, jeg er træt af det allerede. Kunne I tænke jer at se, hvor hurtigt Mikkel han kan gå i hypnose? Ja. Nej, i virkeligheden. Hvor hurtigt han kan gå i hypnose? Ja. Kunne du tænke dig at gå i hypnose? Ja. Så jeg beder om at kigge hen på mig. Så helt ned, direkte tilbage, dybere og længere ned. Et behageligt afslappet til. Velvære, dybere, dybere, dybere. Direkte tilbage, 10 gange dybere. Om lidt så vil jeg løfte din højre hånd og slippe den. Og i det øjeblik, jeg slipper den, så vil du kunne synke niveau dybere ned, blive endnu mere afslappet, ligneragtigt. Du kan godt kunne høre lydene rundt omkring dig, og folk, der snakker, og noget, der pusler. Måske noget, der ringer, men det betyder ikke noget for dig. Faktisk vil de lyde bare få dig til at gøre, at du bliver endnu mere afslappet, går endnu dybere. Det virker hyggeligt. Det er nærmest som en julestemning er ved at bygge sig op. Det er et godt rum at være i, et godt lokale. Du sidder rundt med dine venner, godt sted, men du er alligevel også for dig selv på en eller anden måde. Så om lidt vil jeg løfte din højre hånd og slippe den, og når jeg slipper den, så vil du kunne doble den afslappethed, du har. Gå endnu dybere, endnu længere ned. Gør klar til at blive dobbelt så afslappet. Hvis det er okay, så nik en enkelt gang. Godt. For hver gang du nikker, kan du doble den afslappethed, du har, gå endnu dybere, endnu længere ned. Om lidt vil jeg løfte din højre hånd, og i det øjeblik, jeg slipper den, så vil du gå endnu dybere, endnu længere ned. Og du skal ikke hjælpe mig med at løfte, bare lad mig gøre løftearbejdet. Jeg skal nok flette dine fingre ud. Det er lige nøjagtigt. Ja, du gør det rigtig godt. Helt ned. Dybere og længere ned. Et behageligt, afslappet velvære lige nøjagtigt. Giv dig selv lov til at gå endnu dybere, endnu længere ned. Ja, vent lidt. Lad os tage den anden hånd med også og gå endnu dybere, endnu længere ned. Her. Dybt ned. Lige nøjagtigt. Må vi snakke? Ja, helt sikkert. Langt siden. Og så vil jeg bede dig om at kigge hen på mig. Kaj ned, direkte ned, dybere, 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 helt ned i behageligt afslappet velvære af afslappethed, dybere og længere ned i behageligt afslappet velvære af afslappethed, 10 gange dybere, 10 gange længere ned, helt ned. Giv dig selv lov til at synge dybere og længere ned. Jo mere jeg taler, jo mere jeg siger, jo mere afslappet kan du tillade dig selv at blive, og jo dybere kan du gå helt automatisk. Du vil godt kunne høre andre lyde rundt omkring i studiet, men du vil lægge mærke til de lyde, de vil bare få dig til at slappe endnu mere af, glide dybere og længere ned, og en gang imellem vil jeg holde en pause, og i den pause, der kan du fordybe dig selv, simpelthen glide dybere og længere ned. 3, 2, 1. Der. Hvor gammel er du der? Dit første indtryk? 40. Lidt senere der kan du se, hvad det var, der skete, da jeg blev ført tilbage til 1876. Øjnene op og kom tilbage til her og nu og tage en dyb vejrtrækning på 1. Velkommen tilbage. Tak. Sig, jeg har det godt. Jeg har det godt. Altid. Hvordan var det? Det var vildt. Ja. Det var fedt. Jeg er virkelig let. Godt. Uddannelsen den er delt op, sådan at du faktisk har 8 dage i træk. Og inden for de 8 dage, der er der 2 hovedmoduler, kunne man kalde det. De første 5 dage, der bliver du uddannet til hypnotisør. En hypnotisør er en, der kan hypnotisere andre mennesker, kan teste for trancedybde, kan anvende sig af begrebet suggestion. Suggestion, det betyder at stille forslag, men hvor der er en påvirkning. Og mange mennesker kan faktisk få en ret god lindring ved suggestion alene. Kan man gå ind og bearbejde, at en person for eksempel er angst for angsten, eller hvis de har noget nervøsitet, eller usikkerhed, eller utryghed, eller lavt selvværd, så alene det at bringe dem ind i hypnose på den rigtige dybde, der hvor at det, der bliver sagt, installerer sig og
skaber forandring i den permanente del af hukommelsen, vil personen få en kur. Nogen skal ikke have særlig meget for, at de mærker forandringen. Så længe at det underbevidste sind arbejder med det bevidste sind, så kommer forandringen helt af sig selv. Men en anden del er også at bearbejde nogen, som måske har gået alt for lang tid med det problem, sådan at de socialt også er blevet påvirket af det, de har været i, sådan at de rent faktisk hele tiden bliver trigget af omgivelserne og nogle tanker, de har, nogle følelser, de har, og nogle handlinger, de har om sig selv. Og der er det vigtigt at kunne gå ind og anvende sig af nogle mere kraftige redskaber til forandring. Og det lærer du på hypnoterapeutdelen, som er de sidste 3 dele af uddannelsen. Så du når altså at blive kompetent til at hypnotisere inden for de første 5 dage, bringe en person i hypnose, test for trancedybder og give suggestion, og det at vække dem op igen. Og også mekanismer om, hvordan det underbevidste sind virker. Og du lærer også på de første 5 dage at give det, man kalder vågen suggestion, altså hypnotiske forslag i vågen tilstand. Plus selvfølgelig en hel masse andre ting, som du kan læse nærmere om i detaljer på hjemmesiden. De næste 3 dage, hypnoterapeutdelen, er faktisk utrolig fascinerende, fordi her vil du komme til at opleve, hvordan du kan ændre nogle af de kraftige følelsesmæssige indlæringer, der er i en persons følelsesmæssige del af hjernen. I virkeligheden er vi mennesker stadigvæk opbygget rent hjernemæssigt, sådan at vi har flere dele af hjernen, der kan gå i aktion på forskellige tidspunkter. Så der er noget, der ikke har forandret sig. Menneskets hjerne er omkring 50 millioner år gammel, og der ligger altså en reptildel af hjernen, der ligger en limbisk del, som er den følelsesmæssige del, og der ligger så neokortex udenomkring, som er den mere kognitive, tankemæssige, abstrakte del af hjernen, hvor du har din forestillingsevne og din evne til at evaluere, rationalisere, syntesere information og tænke helheder og enkeltdele. Og den del af hjernen, som er den yderste skal, kan nogle gange gå ind og konflikte med den følelsesmæssige del af hjernen. Og der er hypnoterapi, og det at være hypnoterapeut og kunne komme ind og finde de konflikter og opløse dem, det er et utroligt kraftigt redskab. Fordi lige pludselig så vil en person, som måske har lidt af angst i mange år, komme til at opleve, at de ikke længere er bange. Og der findes nogle grundlæggende følelser i mennesket, som er meget styrende for, hvordan vi har det i den dagligdag, som vi er i. Og du vil komme til at lære, hvordan finder du de følelser, når det er, at du hypnotiserer en person. Hvordan finder du ud af, om de følelser de er i spil, når det er, at personen er i det system, hvor de oplever problemet. Så du lærer ikke bare nogle teknikker. Du lærer også en systemisk tænkning, hvor du finder ud af, jamen, hvordan arbejder tingene sammen, ikke kun inde i mennesket, men også det samfund, som de er en del af, og det miljø, de er i. Hvad har de egentlig lært fra barnsben af? Hvad for nogle påvirkninger har de været udsat for under deres opvækst? Så du vil komme til at lære at hjælpe personen til at forandre nogle af de mønstre, som har ligget derinde så længe, som de føler sig trygge ved. Og det er det, der mange gange er hele udfordringen i det, det er, at samtidig med, at personen oplever det som et problem, så er det samtidig også et trygt punkt for dem, fordi de ved, hvad det er, de har, men de ved ikke, hvad det er, de får. Du vil lære at gå ind og hypnotisere personer med hypnoterapeutiske redskaber, gå ind og stadigvæk lave noget nyt, men som er trygt og mere trygt end det gamle, de havde. Og der er det vigtigt, at personen er på det rigtige dybdeniveau, for at det her det foregår effektivt og hurtigt, og også så behageligt som muligt for personen. Så jeg vil give dig muligheden for at lære det at hypnotisere andre mennesker, og du får et værktøj, som ikke kun vil hjælpe andre mennesker, hvor du kan praktisere med det, simpelthen lave en klinik, hvor du kan hjælpe andre mennesker med at overkomme nogle problemer, som de har i deres hverdag af psykologisk karakter eller livsstilssygdomme.